Jeg vil fortælle jer lidt om, hvad vi i PLC og i ledelsen har fundet frem til her. En ændring i forhold til de krav, vi stillede i starten af skoleåret, til hvad årsplanen skal indeholde i forhold til mål, og hvordan det skal evalueres. Jeg har lige fundet sådan en her frem fra musik. I kender den, det er dem, der ligger inde på EMU. Det er oversigten over, hvad man her, for eksempel efter 6. klassetrin, skal kunne have med af musikmål fra UVM. Og det vil sige, at de her mål, det er dem, jeg skal have brugt i 5. og 6. klasse. Vi har indtil videre sagt til jer, at I kan ikke nå at evaluere på alle de her mål, så derfor skal I kun vælge et færdighedsmål og et vidensmål for hvert forløb. Og det har I så også som regel gjort, og det er jo også meget godt. Problemet er bare, at hvis vi kun vælger et færdigheds- og vidensmål for hvert forløb, så kan det være rigtig svært at nå alt det her på 2 år. Nu er det jo altså ikke engang slemt her i musik, men der er nogle af fagene, der har vældig mange mål fra UVM. Og samtidig så giver det også lidt et forkert billede af, hvad det er, I egentlig laver i jeres forløb, har vi hørt fra flere og oplevet selv, at hvorfor kun have et færdigheds- og vidensmål med, når man i virkeligheden arbejder med måske 7-10 forskellige. Så derfor er vi kommet frem til en ny måde at gøre det på. Vi synes, at I skal vælge alle de færdigheds- og vidensmål fra UVM i jeres forløb, som giver mening for forløbet. Altså det, I gør. Men da I aldrig vil kunne nå at evaluere på alle de mål for hver enkelt elev, så har vi sagt, så skal I lade være med at evaluere dem. Lad mig lige vise her i MiBook. Nu er jeg herinde. Jeg kan lige gå tilbage til her og se. Jeg har taget fat i sådan et mål her, der hedder under komposition, musikalsk skaben. Eleven har viden om enkelte musikstykkers formål og struktur og instrumenters og digitale mediers udtryksmuligheder. Den her, den har jeg også valgt inde i MiBook som et vidensmål. Og det vi så godt vil have til, jeg vil sige, det der var planen først, det var, at man skulle have et færdigheds- og vidensmål, og så skulle man have et eget nedbrudt mål. Nu vil vi gerne gøre det lidt anderledes. Vi siger, at I har stadigvæk færdigheds- og vidensmål, og bare tage så mange, som giver mening for jer. Men i stedet for at lave det nedbrudte mål, altså læringsmålet, og formulere det her som jeres eget mål, spring den del over, og gør til gengæld det, at I tager det og putter det ind i en elevreflektion. Så hvis jeg skulle gøre det, sådan som planen er nu, så vil jeg i virkeligheden slette de der 2, og så vil jeg sætte dem ind i elevreflektioner. Jeg har lavet en elevreflektion i forvejen, så jeg behøver sådan set ikke at slette den. Men jeg vil ikke fremover evaluere på hver enkelt elev for de her mål. Det jeg vil evaluere på, det er refleksionen. Så hvis vi nu tager det her vidensmål, som jeg havde fat i, og det siger jeg, jamen hvis jeg skulle nedbryde det til min egen praksis, så kunne jeg sige, at det der eleven har viden om et musikstykkes opdeling i forskellige formdele. Ja, men det er den, jeg springer over. Til gengæld går jeg ind her i refleksioner, og så kan jeg så se, jeg kan finde forskellige formdele i et stykke musik, f.eks. en popsang. Så jeg har faktisk hoppet direkte, det har jeg ikke gjort her, men det er meningen, at jeg skulle gøre det, direkte fra det meget fine, store mål her, og ned til noget, der helt konkret kan bruges, men som stadigvæk har sammenhæng med UVM-målet. Jeg kan finde forskellige formdele i et stykke musik. Det vi så vil have til, det er at lade eleverne evaluere på dem. Det har jeg vist i en anden video, det kan man se, hvordan man gør. Og her der kan I se, at han har evalueret. Han synes, at det er han rigtig god til. Og det jeg så skal gøre, det er, at jeg kan sige, jamen ved du hvad, det synes jeg faktisk også, du er rigtig god til. Men jeg synes, jeg sætter den der, for det
det kunne stadig blive endnu mere perfekt. Og så har jeg evalueret den. Så simpelthen spring det egne mål, dit nedbrudte mål over sådan rent teknisk inde i MiBook. Brug dem i stedet for i elevreflektionerne. Og så er det kun elevreflektionerne, og nu kom han ned, så er det kun elevreflektionerne, at du skal evaluere på som lærer. Det kan man så også se, hvis man går ind i elevplanen. Hvis jeg nu tager det var vist 5.T, så kunne det være, at jeg går i elevplaner, og så kan vi måske finde, han er her. Så kan I se, det var så ikke lige den, jeg kunne finde. Jo, den var her. Musikalsk skaben. Han har vurderet sig selv med et 5-tal. Jeg har givet ham 4. Og så står den også begge dele inde i elevplanen. Så altså, det skulle gerne blive lidt enklere og faktisk også give mere mening. Så du evaluerer kun både eleven og du selv som lærer, evaluerer inde i elevreflektioner, og de andre mål her, du bruger dem alt det du vil, men du evaluerer ikke på dem, for det har du simpelthen ikke tid til.